Opmærkning på ruten, det vil være for eksempel sådan noget som det her, minestrimmel eller afmærkningsstrimmel, der er rødt og hvidt. Det skal I hverken over eller under på noget tidspunkt. Så kan det være nogle flag, som ser sådan her ud. De skal altid være på jeres højre side. Hvis de kommer på jeres venstre side, så er I løbet forkert. Så vil der være nogle pile, som for eksempel den her, der viser hvilken vej I skal løbe. Så hvis I ser en pil, så følger I bare pilens retning. Så der vil være noget minestrimmel eller afmærkningsstrimmel, som er rødt og hvidt. Hvis det er rødt og hvidt, skal I ikke over på noget tidspunkt. Så vil der være nogle pile, som ser kasse sådan her ud. Der kan også være nogle andre pile. Men der vil altså være nogle pile, der viser hvilken retning I skal være. Så vil der være de her orange flag, som ser sådan her ud. De skal altid være på jeres højre side. Der kommer også nogle blå flag. Blå flag, det er strafrunden. Der følger I også rundt. De skal også være på jeres højre side. Og sidst, men ikke mindst, så er der noget hvid snor, som ser for eksempel sådan her ud. Som det her. Hvis I skal under det på noget tidspunkt, så vil det være markeret med nogle pile. Så hvis der ikke er nogen markering, så skal I hverken under eller over dem her. Og det samme gælder med minestrimmel. Den skal I ikke hverken over eller under, hvis det ikke er markeret. Så hold jer inden for det, så skal det nok gå.